Hvis vi kigger på de tos indbyrdes statistik, så har Mace altså der. Super god tennis af Michael Messing. Det er rigtig godt at tage det, når man tager de der hårde for. Og det her stævn her. Vigtigt at vinde de bolde der også. Selvom det ikke er så nemt, som det ser ud, så er det godt at vinde dem, fordi hvis man først taber dem, så kan man begynde at tænke meget mere over det, end godt er. Dejlig håndledsbageren derfra. Fantastisk. Hans rygte foran, hvor han rigtig er kommet til med den. Og det er det, vi selv skal undgå, hvis... Så får han brugt den fine Mace. Vigtigt. Forsættet er vigtigt for kampen. Han har lagt en god kort tur, det som han ikke rigtig gør noget ved, og så får Mace selv chancen, og det er det Sprays. Super comeback af Rio Sungmin her i Allan Bengtsen. Vi ser altså lige for første gang lidt irritation også hos Mace. Ja, han fik en god start, som vi også snakkede om, og han kom foran 6-3 og viser rigtig godt spil der. For hvad han har et par uheldige bolde. OB i halv. Nemmere for ham måske. Både på reserven og returen. Og så kommer vinklen foran for Rio. Her er ellers det du talte om, Allan Bengtsen, med smash og loops i Maces baghånd. Ja, som siger, det er ikke noget, man skal lægge sin taktik an på fra starten af, men hvis man kan vinde nogle... God duel. Men igen det her lynhurtige benarbejde fra koreaneren bringer ham konstant i stilling til at få lukket. Og det er Rio Sungmin. Flot lukket tilbage, Mace. Godt reddet de første gange der, og så får presset Rio Sungmin til sidst til slut i bolden. Det er rigtig godt. Fantastiske slag ellers fra bagsiden af Rio Sungmin. Men også super loop igen af Mace. Det første redder han. Og den bliver for langt fra Rio Sungmin. Og udligning til 1-1 i sæt. Koreaneren tog første med 11-7. Her tager Mace andet med samme cifre. Og godt comeback, Allan Bengtsen. Ja, fordi det så lidt, han var lidt irriteret der at starte af sættet der på nogle lette misser og sådan lidt ikke samme fokusation. Ja, det stråler ud af, han vil så gerne vinde. Ja, det er godt nu, Michael Mace. Og lige et halvt skridt foran koreanerne i de sidste dueller her. Rigtig godt at tage farten af den bold lige før den afgørende bold, så skal løfte sig lidt fremad også. Super point, Michael Mace.
rigtig flot, ja. Ude med armene sådan faktisk, bare et par meter for os her. Dengang virker den langere. Han flyttede den lidt i forhold til sidste gang ned med sit baghånd nu ind. Godt se, at han næsten mere havde bag, så tager man en lille chance, men det er måske det, der skiller de bedre fra de dårligere spillere, men har en idé om, at bolden kommer næste gang. Ser det en brøkdel af et sekund før de andre. God duel her nu til Luke. På sav. Oj, net og Kandal, han har fået 3 point på den konto. Sættet her bare. Men de bolde, der kommer tilbage, der er altså stadig ikke power i dem. Rigtig godt med. Han blev ellers presset på et tidspunkt. Rigtig god duel at vinde. Ja, det er altså den eneste måde at slå sig ud af den der situation på. Prøv at se den forhånd her. Rigtig meget sideskru i den. Ja, han holder den sikkert ind på bordet der. Mads ikke rigtig kan gøre mere. Hurtigt sav. Ja, og ind med sin bold. Og midt på bordet åbner altså alle vinkler op. Og den kan vi få den ud på kanten? Det får vi ikke. Det kunne vi ikke. Det får vi i stedet for, så rigtig godt ud ellers Allan Bendtsen her. Ja, 9-8 der, og et par gode chancer der. Egen save ved 9-9, det var lige før man troede på, at det skulle lykkes. Det kan det selvfølgelig gøre nu, men det var en god chance i hvert fald. Men okay, vi er jo kommet på senere bordsæt, så nu får vi et helt sæt til jo. Og hvis han så bare vinder det. Og så en presse. Nu kommer den så. Udkald nu for Michael Maes. I denne. Sådan der. Angreb på bolden efter, der baner vejen. Oj, var det stærkt der, Røsum. Ja, det er fremragende duel. Røsum ind. 4 matchbolde nu. Med og så stærkt kan det gå, når man flytter sig mod venstre og sætter